Velkommen til. Du har 3 små børn nu. Du gerne med. Det er dem, der kan komme første række. Ja, så må vi se, om vi kan få fyldt tøjskabet op til dem. Ja, det bliver spændende. Ja. Samtidig så et minut, det er rigtig lang tid, og andre gange så går det alt for hurtigt, Ja. så det bliver spændende at se, hvor meget du kan nå at få samlet sammen. Jeg vil se, om jeg kan nå nedenunder og tage noget til mig selv op, men børnene de kommer i første række. Ja. 3, 2, 1, go! Tak i tiden. Det er godt nok en ordentlig bunke, jeg har fået der. Ja, vi glæder alarmen. Vi tænker Kirsten med, men Ja. det var så her, vi havde humle. Ja, der er sgu ikke meget tilbage. Der er lige... Det er sådan, vi kan stå i sport også. Ja. Sådan der. Så må vi se, om jeg kan komme ud her. Ja, jamen endnu en gang tillykke med det. Tak for det. Hej. Hej.